Vi nåede til ugens allersidste workout, så giv den alt, hvad I har, fordi lige om lidt, så får I to aktive hviledage, hvor I helt selv kan bestemme, hvad I vil lave af aktive tiltag. Tage nogle skridt tilbage og lave det en smule nemmere. Ha' en rigtig fed weekend.